Og det var Chris Hede, der vandt i tiden 14.48. Christian Hertog 15.38. Ja, de næste to, det er Brian Glass i Opel Corsa på bane 1. På bane 2, Robert Kluge i Opel Kadett. Og det er Corsa, det er også lidt lettere end Kadett. Og han vinder i tiden 12.80. Corsa og i venstre spor har Cliff Egebjerg. Og begge to har været meget stabile. De har holdt sig op i top 5, 6, 7 stykker. Begge to hele tiden. Brian Glass har bare forbedret sine præstationer hele tiden. Og her kan starte. Og her er det er Cliff, der gør det bedst. Slutter skal det være Brian, der gør det bedst. Og det er også ham, der kommer først i mål. Ingen tvivl om det. Men det er faktisk præcis det samme, som Robert Kluge havde i den anden side, så heller ikke der fik Robert en fordel af noget som helst. Man kan jo faktisk øjne en tendens, der lugter lidt hen af Henrik prøver at blive banevinder. Ja, altså man må sige, at når han også i finalen her simpelthen sætter en ny rekord, så har han jo gjort alt, hvad han kunne. Men det er selvfølgelig også meningen. Her hvor vi gør klar til den anden semifinale, og det er Brian Glass, der har været næsten lige så stabil, der kører imod Flemming Hansen. Næsten lige så suveræn som Henrik har været, og han er da også allerede nu kommet i mål i tiden 12.64.